det er egentlig sjældent særlig rart. Og det rareste er, at man har fokus uden for en selv. Altid faktisk. Altså at man altid tænker på, hvad man vil opnå med den anden, aflæse den anden, reagere på det, den anden gør. Og ligesom ingen kvinder behøver at være grimme, men der er heller ikke nogen kvinder, der er tvunget til at forblive ulykkelige. Jamen du er ung, og du er for ung til at lide. Jeg begynder at lære italiensk. Der kan du selv se. Og Berthe, hun har det godt der, så er det der bestemt er bedst for alle. Tag det roligt. Jeg vil bare så gerne prøve at føle mig fri. Du skal ikke lade dig skræmme med mig. Du har alt den frihed, der er i hele verden. Du skal bare beslutte dig. Men som kvinde, bærer du selv ansvar for. Og bliv det. Efter jeg må skuffe med, at jeg ikke er stuepigen, jeg så må bede dem om at tage plads i venteværelset. Charles må lige straks være. Og kan vi to mødes et andet sted? Du skal ikke være fræk. Sig mig engang, er din mand virkelig så fantastisk, at du kan tåle lidt afveksling? Er du en af de forsvindende få kvinder i dag, der er trofaste og monogame til deres dødsdag? Og nu må jeg bede dem gå. Ja. Hvad var den der finger der? Jamen det var, jeg ved ikke, jeg var ikke inde og se det, og så tænkte jeg, jeg skulle til lægen med fingrene. Det var dit påskud, hvor skulle til lægen. Det skal jeg til lægen. I virkeligheden så, Dolph, han har jo udset sig, Emma. Mm. Han har jo simpelthen gået og planlagt længe, at hende skal han bare have. Og han ved godt, hun er gift. Han skal bare have hende. Så han er skrupelløs. Mm. Så det er jo bare et påskud for at komme i nærkontakt med hende. Jeg tænker på, hvordan tror du, Emma har det med Rudolf i starten, når hun ser ham? Men altså, jeg tænker sådan lidt, at hun bliver meget fanget af ham med det samme, lige når han kommer ind. Og hun falder meget for hans charme også. Men så ved jeg ikke rigtig, hvordan hun reagerer sådan på ham. Altså, jeg er sådan lidt nervøs, men samtidig vil jeg gerne. Ja. Det kunne være sjovt at lave sådan en øvelse, bare som øvelse. Hvis man nu sagde, at Rudolf var en tiger eller sådan noget, ikke? Og Emma var en lille kanin. Og at det foregik på en linje, så Rudolf kommer ind, og ligesom I ved, når en kanin bliver fanget i forløb, altså i forløbet, der sker, ikke? Og bliver blændet, og ikke kan komme ud af lyskejlen, ikke? Så han ligesom fixerer hende med sit blik. Og hvis du nu står der, og Rudolf kommer ind der, at det så bare foregår som sådan en langsom, altså hvor han indkredser sit bytte. Ja. Mm. At vi har snakket om sådan, altså, at jeg skulle have en eller anden form for falkeblik, eller sådan, altså, at det var mig, som kiggede på hende, og havde hende sådan ligesom, lige hvor jeg ville have hende gennem det hele. Nu kendte vi jo ikke, jeg gør i hvert fald ikke, altså hele forhistorien og sådan noget, så vi har snakket lidt om små vendepunkter i teksten, altså hvor han kommer ind, og så ser han, og så begynder han at flytte og sådan, bliver interesseret, og lige med det samme, så vi snakker om dernede, at han måske havde gjort det millioner af gange, så han havde kasser, han bare kunne hive ud, formler, altså, så skal jeg bare lige sige det, og så er han der. Men så, det er så ikke det, kan vi så ikke gøre, så vil vi gøre det. Men man kunne, det er bare en øvelse. Ja. Altså, så man ligesom siger, at det er en jagt på en eller anden måde, ikke? Ja. Altså, det er et rovdyr, der nærmer sig sit bytte, som er jo vel delvis angst og også fascineret og Men skal vi så ikke slippe blikket? Det synes jeg ikke. Jeg synes, vi skal prøve at blive det. Som en øvelse. Se, hvad det fører til. Ja. Altså, det skal være helt tydeligt på en eller anden måde, at han ikke vil til det. Prøv at glem alt det der lige nu, og så bare sige, vi har alle jeres ord, og nu er situationen, du kommer ind,
du er en tiger. Eller du er et rovdyr i hvert fald, ikke? Et menneskeligt rovdyr. Ja. Og du har udsigt af dit bytte, som står. Og så er det bare, lad os se, hvad der sker, når du nærmer dig dit bytte. Ja. Og vi har en aftale om, at I aldrig slipper blikket. Mm. I holder blikket. Så må vi se, hvor det ja. Fører hen.